Amanda, nu skal vi se. Goddag! I dag skal vi lære lidt om, hvordan man regner arealet ud af for eksempel et kvadrat. Og hvis vi ser, at vi har et kvadrat her. Nej, det er ikke et kvadrat. Et kvadrat, det er hvor siderne alle siderne er nogenlunde lige lange, ikke? Det er nu et kvadrat. Højden, det er højden her. Og ganget med grundlinjen, det her er grundlinjen. Så højden ganget med grundlinjen. Så har man stort set arealet af et kvadrat. Man gør det samme med et rektangel, et parallelogram og en romvæg. Men hvis man skal regne arealet ud af en trapez, skal man addere. Okay, kom! Goddag! I dag skal vi lære noget om, hvordan man regner arealet ud af en cirkel. Og når man skal regne arealet ud af en cirkel, så tager man. Så vi har pi her, ikke? Det er sådan det ser ud, ikke? Og så ganger vi det med okay, jeg vil lige forfra. Og det ganger man med r, som er radiusen. Og hvis vi har en cirkel her, ikke? Så er radiusen det, når man tager en fra centrum af og sætter en streg ud til kanten. Det kan være hvor som helst. Og så måler man den, og og så tager vi så 3,14 ganget med længden og radiusen ganget med 2. Og sådan regner man arealet ud af en cirkel. Man regner omkredsen ud af en cirkel. Man starter med at tage diameteren af cirklen. Og diameteren af cirklen, det er en streg, som går fra den ene kant til den anden kant imellem cirklen. Og ja, så man måler, hvor langt den er, og så det skal man gange med pi, som er 3,14. Ikke 3,14. Ja, så man tager diameter og ganger med pi, som er 3,14. Og ja, det var sådan set det, men der er en anden måde, man også kan gøre det på. Man kan også gøre det ved at tage 2 gange 3,14, altså pi, ganget med radiusen. Og som man nok har hørt i en af mine andre videoer, så er radiusen en streg, som går fra kanten ind til centrum. Så det var alt, jeg havde for i dag. Hej hej! Hej og velkommen. I dag skal vi finde omfanget af det her hus. Vi skal halvere taget, og taget er her 4 cm. Det gør vi så op til 2 cm. Ja. Så skal vi finde højden. Du skal til 4, du ved, og 2. Okay, nu er snart. Og her Du skal se, hvor mange 4 divideret med 2. Her 2. Ja. Her skal vi have 7. Det der var ikke et divisionstegn, det var et procenttegn. Nej, det var division. Og længden er 10. Så kan I se her, at vi skal Under hverdagen. sætte 2 her gange 7 gange 10. Det giver 140 i så jo. Okay, jeg vil godt vise, hvordan man finder rumfanget af en firkant. Og det gør man ved at sige bredde, som er 4 cm, gange længde, som er 8, og gange højde, som er I don't know, 5 her. Og det siger bare 4 gange 8
gange 5, som giver 160 kubikcentimeter. Og så har vi det der igen med, at de kubikcentimeter, for det vil sige centimeter gange centimeter gange centimeter, giver centimeter 3, som er kubikcentimeter. Jeg vil fortælle jer, hvordan man udregner arealet omkredsen af en trekant. Vi starter med at finde en trekant. Så finder man højden. Sådan der. Den er højden. Og så skal man gange med grundlinjen. Og det ser sådan her ud. Højde gange grundlinjen gange 0,5. Og så finder man ud af, hvordan det giver. Og hvis man skal finde omkredsen, så plusser man grundlinjen hernede med den her linje og den her linje, og så finder man ud af, hvad det giver. Sammensatte figurer. Det er et eksempel, så kan man tage en cirkel og en cirkel og en firkant og en anden firkant og en anden firkant og en trapez-ting. Åh, for Og så har vi en bil. Do the Harlem Shake.